See here, Fred. Fred, I tell you, people should. It's within the high hearing, so you can, Even at that sentence, even at that sentence. Yep. Men den spøgelses nu er, den er regenererende, den søger hen ud af følelser. Ja, den, han spørger om planten har følelsesenergi. Altså planten har jo den første efter latent stadie af følelsesenergi. Ja, den har følelsesenergi. Den har lidt, ja. Ja, den har lidt. Det er ikke lige så meget som dyr, og slet ikke så meget som mennesker. Han har hændelsesbevidst. Ja. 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 Altså, der er udført forsøg med planter om, hvordan de reagerer. Ja. I kender sikkert det her forsøg. Okay. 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 Jeg elsker dig, jeg hedder dig. Ja. Nej. Nå, undskyld. I et rum var der placeret planter. Og et menneske gik ind og molestrerede en af planterne. Mm. Og der blev straks registreret elektrisk, hvad hedder det? Altså vibrationer. Ja. Temperaturstigning. elektrisk aktivitet i de andre planter. Man gik ud igen. Så gik der forskellige personer igennem rummet. Og da denne her mand kom igennem, så var aktiviteten der igen. Og så de kunne genkende den? Ja. Og det kan beskrives som... Og de kan kommunikere jo. Der er en ikke bog, der skriver med den her mand, som opdager, hvordan træer kommunikerer med hinanden igennem det der udbredte og rodnet, der er under jorden. Så de kan jo kommunikere på en eller anden måde. Men om det kan kaldes følelser, det ved jeg ikke. Det er jo intuitive. Altså, de har jo stadig deres intuition. Jo. Så det har meget intuition. Ja, man kalder det med netop med der er jo modertræ i større områder med træer. Som eller jeg ved. Jeg har læst det som modertræ. Og dem der er yngre, der passer de på, de giver næring til de yngre træer. Ja. Til deres frugter, der får liv ved deres frugter der falder ned og giver liv. Det er deres små babyer. Ja. Er der tørke igennem længere tid, og det er videnskabeligt bevist, så afgiver de energi til de træer, så de kan vokse. Ja. Og er der et andet træ, ikke nødvendigvis modertræet, men et voksent træ, jamen så kan de dø for at give liv til de andre. Hvordan det fungerer, aner jeg ikke. Men det er videnskabeligt også med... Det er meget spændende, og vi kan bruge hele dag og eftermiddag til at snakke om det. Men ja, det er bare lige... Jeg prøver lige at blive færdig, så jeg meget tidligere tilbage, og så kan det frit slag, man kan gå, som ikke det. Så den her hedder de jordmenneskelige bevidsthedskategorier. Vi har to grupper her. Gruppe A og gruppe B. Gruppe B er inddelt i tre, og det er gruppe A også. Vi kan se, der er en gruppe af mennesker, som har balance mellem intelligens og følelser. Så er der en gruppe af mennesker, som har overvægt af følelse i forhold til intelligens. Og der er en gruppe af mennesker, som har overvægt af intelligens i forhold til følelser. De her tre grupper, som er hernede, det er jordmennesker i de kategorier, som stadigvæk har nok i at tro. De er sane i deres tro, og det behøves ikke videnskab og udforskning og empirisk evidens osv. De har det helt okay med bare at autoritet og den slags. Ja, vi har jordlån her, og vi har igen, hvis vi kan huske symbol nummer 1, gudsavn over vandene, så var der de der tre inddelinger, de samme tre inddelinger. Vi har den gamle vandes, eller den. Ja. Det er vist den gamle vandes impuls her, ikke? Og så er det nye, der kommer her. Og så er det den der naturreligion, og alle de primitive stammementaliteter, den er næsten ikke mere på jorden, ikke? Så vi kan se, at den her gruppe af mennesker er også inddelt i dem, som har balance mellem deres følelse og intelligens. Dem, som har en overvægt af følelse i forhold til intelligens, og dem, som har en overvægt af intelligens i forhold til følelse. De her tre kategorier, det udkendte Martino så meget. Nogle gange husker, hvor de lille sprog, tror jeg, en af de
Fordi det er nemlig ikke i det evige verdensbøn. Nej. Det er ikke en af... Ja. Så det er en livets bog, vi har skrevet. Og der er jo dem her, som har balance mellem følelse og intelligens. Så jeg ikke går ind i alle de her kategorier, for det tager også rigtig lang tid. Men dem, som har balance, de er en af de er sådan meget ubemærkede. En særlig død ved dem, det er, at de er ubemærket. De gør sig ikke bemærket. Og de har nok, altså de er tilfredse med at have simple jobfunktioner, for eksempel et bud, postbud og sådan nogle ting. Almindelige arbejdsopgaver. De søger ikke sådan store stillinger eller andre fører sig fremagtige CEO og direktørstillinger og sådan noget der. De har det helt fint ved at være ydmyge og være ikke at gøre sig bemærket i samfundet. De har så et andet liv, hvor de er virkelig meget interesserede i det åndelige og de her ting, som Martinus skrev om i 3. testamente. Og han forklarer, at de her mennesker, som er her, som jo er de mest udviklede, de der er balance mellem følelse og intelligens, det bliver de åndelige grundpiller i den nye verdenskultur, som er ved at blive skabt her på jorden. Så det er ikke alle de der, man ser og fører sig frem alle mulige steder, som kommer til at bære den her verdenskultur. Nej, det er de her meget ydmyge mennesker, som lever et meget simpelt liv, og som ikke, altså, som ikke laver, altså gør, føler, at de skal føre sig frem. Men de føler ikke, at de skal have opmærksomhed på andre og dyrke sig selv på den måde. Ja? Altså guru-princippet for eksempel. Der er mange guruer i verden, som har deres bog, og så skal du komme til workshop og alt det der, og føre sig frem og tjene penge. Og det er altså ikke dem, som er de her grundpiller, som Martinus taler om. Så er der nogen, som har overvægtet følelse. Det er mest kunstnere typer, og det er forfattere og skuespilsforfattere, sådan skuespillere, filmmanuskriptforfattere og sådan nogle ting. Dem, som musikere, ja, godt. Dem, som har overvægtet intelligens, det er mere forskertyper. Altså naturvidenskabsfolk og altså universitetstyper og professorer. Og det er også, altså det er også de er mere materielle indstillet end dem, som er her. Kunstnere kan godt være sådan her, og det med penge, og bare jeg kan gå ud og spille noget musik, så er det glade, ikke? Det er ligeglad, om jeg får penge for det. Det er ikke så vigtigt for dem med materiale. Det med, at det er vigtigt, at de har materiale i orden. Det skal ligesom være, der skal være penge på kontoret, det skal være planlagt, og tingene skal være i orden på den materielle plan, ikke? Men der er jo meget mere til det her, så kan du huske, hvor han beskriver det her, de jo menneskelige bevidsthedskategorier? Kan du huske, hvor der står inde i en livs bog på det? Det står i slutningen af bog 1. Slutningen af bog 1, ja. B1. Så det korteste tegn, det har Peter jo været inde på. Altså vi har forskning på tværs af materien, altså lodret, og så har vi forskning på langs af materien, altså vandret. Men materien er jo det samme. Det er bare perspektivet, altså hvordan man opfatter materien, som er forskelligt. Ikke? For eksempel naturvidenskaben har vi her. Det er måle og veje. Alt, der kan måles og vejes og kategoriseres, og data kan indsamles, og vi laver statistik over det. Vi laver hypoteser omkring det. Og vi kan lave noget evidensbaseret forskning. Det er jo fint nok. Vi kan få en hel masse automatisering af naturressourcer og sådan noget der, ikke? Det kan også løbe lidt løft, som det gør i øjeblik, ikke? Altså det der med elbiler. Det er så godt, nu skal vi have elbiler. Inden 2030, så skal der slet ikke være benzin eller diesel. Men de er slet ikke klar over, hvad det er måske. Men der er jo miner rundt omkring i verden, hvor der arbejder, altså børn og alt muligt, under kummerlige forhold for at mine de her stoffer, der skal bruges til at lave det her batteri. Yeah. Og hvis man har en elbil, som kører på strøm, jamen kører du i Frankrig, eller kører du i Sverige, eller kører du et sted, hvor de har atomkraft, så er du med til at skabe atomkraftaffald, fordi du kører en elbil. Så jeg kan ikke lige rigtig se, hvorfor det er en grønnere løsning end benzinbil og dieselbil. Altså, de tænker jo ikke særlig langt. Ja. De skal også skrotte de der batterier, der vejer 100-200 kilo 10 år efter. Jeg arbejder på sådan noget. De genbruger dem næsten 20-50% genbrug. Altså når først der er batteriet genbrug af det der 20-50%. Ja. Men lige i opstarten kan du prøve at forestille dig, hvor mange biler lige pludselig. Altså der bliver nogle miner, der bliver totalt...
grøn omstilling, ikke? Det er godt. Det er forskning på tværs af materien. Men de glemmer ikke den åndelige dimension af livet. Altså det levende væsen, de ser ikke det levende, de ser kun det døde materie, der kan måles og vejes. Men det levende, det evige, kan jo ikke måles og vejes. Det er forskning på tværs, på lodder af materien, og det er det, vi gør her, når vi læser Martinus' værk. Så forsker vi lodret, vertikalt. Vi stiller os ikke vertikalt. Hvad vil det sige? Jo, vertikalt, det er indad. Vi indstiller vores bevidsthed til at gå ind i os selv og finde svarene, ligesom Martinus fandt alle svarene inde i ham selv. Der er jo ingen, der fortalte ham, hvad det skulle være, vel? Det er det, forskerne gør. De har en hel liste med kilder. Den siger sådan, den siger sådan, den er 100 kilder, ikke? Så skal du gennem læse alt det. Det er på tværs. Nej, vi studerer her vertikalt. Indad. Fordi når vi kan finde det inde i os selv, så har vi ikke brug for nogle ydre autoriteter, som skal fortælle os, hvad vi skal gøre. Så kan vi heller ikke blive kontrolleret af falske profeter osv. Fordi vi har det inde i os selv. Så udviklingen går fremad ved, at vi går indad i os selv, og vi får et rigere liv inde i os selv, og vi trækker vores opmærksomhed tilbage fra det ydre og ind i vores indre. Så vi har en indre verden, som er lige så levende som den ydre verden. Den ydre verden, det er den her forskning på tværs af materien. Ikke? Den ydre verden, forskning på vertikalt, på tværs af materien, den indre verden. Og det bliver vigtigere og vigtigere, jo længere vi kommer i udviklingen af, vi går. Mere og mere, vi bliver mere og mere dagsbevidst i vores indre verden. Så er stjernesymbolet. Det symboliserer igen det levende væsen. Med Xenexodus 3, jeg, skabeevnen og det skabte. Og så har vi strålekorset, som symboliserer fuldkommenhed. Fuldkommen skabelse. Hvorfor er det kul? Altså, jeg ved det ikke. Jeg vil gætte på, at det er fordi, han havde en gylden ilddåb, hvor han oplevede de her gyldne tråder, som var altså meget tæt på X1. Han havde sådan en oplevelse. Han forklarer jo i livets bog, hvordan X1 fortoner sig ud i X2 ved hjælp af de her gyldne tråder, ikke? Okay, ja. Ja, så jeg vil... Det er mit gæt, at det er noget med de der gyldne tråder. Det er også det ædeligste metal. Det er det ædeligste metal. Ja. Og det er jo, du kan bare tage, selv når man tager den der faksimileudgave af, det hedder den, Institutets nye bog, man kan bare tage coveret af, så er der, det er jo det her. Det er jo flot. Flot hardcover, det må man sige. Ja, rigtig flot. Ja, så igen bare på flaget. Og det, de lavede flag, fordi de tænkte op i Klint der på Martinus-center i Klint, og der skulle de have ligesom noget, som symboliserede, når der blev undervist i Martinus-landsvidenskab, så kunne man indikere det med, at man havde et flag, man lige kunne hejse. Det betyder, at her bliver undervist i Martinus-landsvidenskab. Og så har man så lavet det her flag. Den her symboliserer, at færdiggørelsen af livets bog, at det er en lang proces, som på det her tidspunkt var her. Og så når hele livets bog var færdig, så ville at det ville blive fyldt ud, og så ville man komme herhen til. Det kan man så sige, den er jo helt fyldt op på det danske sprog, ikke? I hvert fald originalværket. Så er der måske, det engelske er måske herovre, ikke? Fordi du har, der er måske næsten 5 bind udgivet ude på engelsk. Spansk er jo helt herovre, ikke? Det er jo oversat til spansk. Så for hvert sprog kan man så se, hvor langt det er, livets bog kommer på det sprog. Og så den sidste her, elsker hver andre. Jeg kan ikke lige huske, hvad historien er, med hvorfor jeg lavede det her symbol, men det er... Så vidt jeg ved, så er det ude på Klintebjerg, og så er der sådan en, hvor man kan gå, og det går jo alle steder ude i naturen ved havet, ikke? Hvor man går og ser solnedgangen, og man har livets lov i sit hjerte, altså man praktiserer, man elsker sin næste,
der er, man kan se, der er en mand og en kvinde, og der er to kvinder, og der er to mænd. Så det er de tre typer for, altså forhold, man kan have, hvor man elsker hinanden. Ikke? Så er det sådan sødt, at solen har lavet solen her, der går ned med refleksionen af det her kors i vandet. Der er lige en, der vil sige det. Ja. Jeg har hørt, og jeg, hvis der er nogen, der kan sige, til hvem ordene er faldet, og så er det så dejligt på et verificeret. At Martinus engang blev spurgt, at hvis han i en sætning kunne sige, hvorfor han var kommet her til os. Hvorfor han var det. Og det han sagde, det var, jeg er kommet for at lære menneskene at elske hinanden. Mm. Så det var altså ikke viden om kosmos eller noget. Er der nogen, der ved, hvornår de ord er faldet? Men det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvornår, men det er rigtigt, og det er egentlig underordnet, hvornår. Fordi det er super rigtigt, det der. Han sagde også, hvis der var bare én ting, at dem, som læste i hans bøger, kunne tage med. Hvis de bare kunne lære én ting, så var det at indse, at mennesker, andre mennesker, medmennesker, kan ikke være anderledes, end de er i øjeblikket. Og indse, at folk kan ikke være på anden måde, end de er. Og så acceptere dem for det, de er der. Så havde hans mission været fuldendt. Hvis du kunne få det ud af læse hans bog, så var det. Det var fuldkommengørelse af hans mission. Men også det, at han i sin sidste år sagde, at overskriften på alt, at han var kommet med, det skulle være det tredje testamente. Altså videreførelsen af Jesu ord om kærlighed. Og ikke kosmologi, Martinus' kosmologi. Det peger jo også i samme retning. Ja, er det andre spørgsmål eller kommentarer? Er der nogle symboler, som vi skal vise igen eller noget andet? Det er vigtigt, at man er venner. Ja. Det kunne også have stået. Hvad stod? Det er vigtigt, at man er venner. At vi er venner. Ja. Ja. Fordi et er at læse i bogen, noget andet er at praktisere det ude i hverdagen. Så hvad gør man? Altså, hvad er ens væremåde overfor andre? Og jeg siger bare, man skal bare være sig selv. Ja, men det kan godt give bagsår. Hvis det er bare at være sig selv, det er med sådan et øretæveindbyde, så skal man måske finjustere lidt bare at være sig selv. Ikke? Hvis han bare havde sagt det, så havde mange sagt, hvorfor det? Ja, der er 3.000 sider. Ja. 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 Ja, det med at være venner der siger han jo også, det er vigtigt, at man er venner. Det med analyserne skal nok, de kosmiske analyser, det skal nok ordne sig hen ad vejen. Det skal vi nok blive enige om. I det her liv eller næste liv eller... Vi får alle sammen erfaringer i tiden. Mm. Så sagde han også, at han var venner med alle, uanset om de havde ham eller på. Altså, han fik jo både folk, der synes, han var vældig fornuftig, og nogen synes, han var falsk profet og helt ude i hampen. Og altså, der er skrevet af en hul om ham i den ting. Både godt og skidt. Og så sagde han jo også, at vi skal være venner alle sammen, men sandheden sover venskabet. Det er jo ikke sådan, at man siger, nu skal vi bare være gode venner. Nej. Så skal du bare være enig med mig, ikke? For ellers er vi ikke gode venner med dig. Altså, det er jo, der er mange, der misforstår det der. At det vil sige, at du skal bare holde mund, bare, så er vi gode venner, ikke? Du skal ikke sige mig imod. Men du ved, det kan jo mega misforstås, det der. At være venskab, det er jo bare at være venner med dem, selvom de synes, selvom man ikke er enig med dem. Så bare være venner med dem. Sandheden står over venskabet. Det er også vigtigt, fordi han gik jo ikke på kompromis, hvis han mente et eller andet, der kunne komme sådan en tapetsermester op og sætte med sig lave fordrag, og så fortalte han bare videre den tapetsermester. Han havde et verdensbillede, den der tapetsermester, han var fuldstændig ude i skoven. Man synes, han havde bare hørt på ham, og Per Brugs, han sad og lyttede til ham, og han skulle være foregående om 20 minutter med det der. Men det var jo hans verdensbillede, så man synes, han lyttede bare på ham.
Selvom han vidste, det var helt ude i skoven. Han vil jo ikke sige, at det er jo helt galt, og jeg har et meget bedre verdensbillede. Han vil jo bare fortælle. Så det er jo mange måder at håndtere det der venskab på. Jo, og det er også, hvis man nu ikke kan være i harmoni med en anden person eller andre, så er det jo bedst bare at trække sig og ikke være sammen med dem. Ja. Hvorfor invitere skæbnen på den måde? Altså, nej. Så kan man vælge at være sammen med nogle andre eller ikke være sammen med nogen. Præcis. Også selvom det er familie. Ja, især hvis det er familie. Men ja. Sagde også, tak fordi, at du har brugt din tid til mig. Nej, altså tak fordi, du har spildt. Ja. Nå ja, det sagde han også, ja. Ja. Ham der, ja. Ja. Præcis. Ja. Nå ja, han takkede for det der. Han søgte ned på ham, fordi han havde en anden mening. Og han, Mathias vidste godt, at det ikke var rigtigt verdensbilleder. Ja. At han stod klar i billederne. Ja. Og han tog jo sådan set Martinus' tid. Ja. Jo. Men han takkede for, at han havde brugt til ham. Ja. Meget godt. Det er det. Ja. Mm. Ja, der er vi meget at lære, ikke? Jo. Han havde også det der eksempel, hvor der var en automobilforhandler nede på Mariendalsvej, som solgte biler nede på hjørnet, og der spærrede han, havde sin biler til at stå ude på vejen, og han blev hammerirriteret over alle de der folk, kom op og hørte foredrag om det. De parkerede deres biler ved siden af det, spærrede det hele, og han var kommet råbende skrigende op, og til sidst så havde han sparket på døren til instituttet her i raseri. Og så var Martinus kommet ud, og han råbte og skrev efter Martinus. Martinus, du bare kigge på ham og lytte til alt det der råberi. Og de alle dine medarbejdere sagde, hvorfor siger du ham ikke imod? Hvorfor giver du mig ikke bare en hånd? Det er glat lag. Nej, han stod bare og lyttede til ham, og så slappet manden helt af. Og derefter, så hilste ham det automobilforhandleren på Martinus hver dag. Ja. Så blev venner med ham. Ja. Han var jo bare kommet op i det røde felt og gået helt af kuglen. Ja, det er i forbindelse med de her ting. Er det ikke rigtigt, Martinus på et tidspunkt har sagt, at jeg vil bevise, at det kan betale sig at være god, noget af den stil. Lige inden jeg tog herover, så modtog jeg den sidste bog, jeg har købt, og den hedder 5 bivirkninger ved at være venlig. Mm. Så altså, den er jo lidt i samme ånd, så den glæder jeg mig til at få læst. Ja. Jeg har også læst en bog. Ja, Kai, igennem livet har jeg nogle gange sat mig ned og tænkt, jeg er bare god, fordi jeg kender alt det her. At derfor er jeg virkelig god og rar. Altså, det kan have spillet meget ind. Hvad går du frem til? Lige fra 13 år. At jeg har i forskellige situationer, hvor der har været nogle dumme svin, enten i familien, eller har reageret rigtig spontant med samme uden at tænke om nogle gange. Du er god og rak. Men det kan man ikke altid helt finde ud af. Er der lidt spekulation i det? Jeg ved jo alt det her. Men en ting er at vide det, en anden er det at praktisere det. Så er spørgsmålet, hvis du ikke vidste, ville du så praktisere det samme? Ja, det er jo det, man tænker over. Men jeg er kommet til at være som sagde, at jeg er god nok. Du siger også, for jeg er dig selv. Og hvis du virkelig, hvem er du? Jeg er nødt til at tro på dig. Ja, ja. Jeg må så spørge mig også, hvem er du så, Kai? Ja, det er min. Absolut. Ja. Hvem er du? Ja. Hvis du virkelig er den. Den bedste udgave af sig selv. Den, som aldrig nogensinde har begyndt. Ja. Hvis du virkelig er det, hvis du virkelig er det, altså dig, det er det evige jeg, hvis du virkelig er det. Jeg er kommet frem med det hele, tror jeg, til dem. Men jeg har også lavet mange kedelige ting, som heldigvis folk ikke ved noget om. Nogle af dem er døde. Det er jo det der med talenterne, ikke? At vi har nogle talenter, som vi har oplevet, som er dårlige vaner, og så har vi nogle talenter, vi oplever, som er gode vaner. Så vi er jo nødt til at holde op med at gøre de dårlige vaner. Altså lade være med at gøre dem, og så gøre de gode vaner, ikke? Og det er jo ikke... Nå, men så vil sige, at jeg vil bare være mig selv. Ja, men skal jeg så være mig selv og gøre alle mine dårlige vaner? Eller skal jeg være mig selv og gøre de gode vaner? Det er jo det. Hvis jeg siger, at du skal være dig selv, så siger jeg egentlig, at du skal være ligesom Guddom, ikke? For du er jo... Det er også det, når Tino siger, at man har det jo så godt,
der har jeg været ude for, at man har været rigtig galt på en eller anden kollega i telefonen, ikke? Ja. Nu skal jeg lige sige besked i morgen, hvordan det er. Fordi det var så uretfærdigt over for mig. Så kommer man næste dag, og så kommer hun ind og døren. Morgen, så glemmer man det. Nej, ja. Spild det kræfter godt. Ja, er der noget? Jamen, jeg vil bare lige tilføjelse til det der. Så kan man jo altid, hvis man kommer i den situation, som Kaj siger, at man er i tvivl om, gør det nu, er den ene årsag eller den anden årsag. Altså, er jeg god, eller er jeg ikke god, eller er meget god, eller er jeg ikke god? Altså, det kan man jo sidde og tænke på. Så må jeg sige, Martin, at man skal bare stille sig selv et spørgsmål. Hvad er motivet for det, jeg gør nu? Hvad er det dybeste? Det er jo det med at lære at kende. Åndsvidenskaben går ud på at lære at kende sig selv og kende. Dybest set. Ja. Altså, det er jo også det, de gamle grækere sagde. Kend dig selv, så kender du hele verden. Eller. Og det er jo det samme, der sker her. Åndsvidenskaben er jo, efter min opfattelse, jeg har studeret alt muligt selvudvikling. Det er den hurtigste måde at lave selvudvikling på. Det er helt klart, fordi hvis du bruger alle de teknikker, der ligger i åndsvidenskaben, så laver du automatisk en selvudvikling. Der er ingen ritualer, der er ingen ceremonier, der er ingen medlemskab, der er ingen ditten og datten. Du kan kun koncentrere dig om at forbedre dig selv og være moden. Men man kan komme i tvivl nogle gange, som Kaj og jeg også har i tvivl mange gange. Gør jeg det her? Gør jeg det god vilje? Eller har jeg en skjult hensigt? Eller hvad er det med det? Og jeg, især hvis man er i... Jeg har i hvert fald oplevet nogle gange i familietilfældet, hvor jeg har 3 biologiske børn og 6 bonusbørn. Jeg har 9 børn, jeg opdrager. Og det vil sige, at de børn der, så hvis, der oplever man det tit, hvis nu man hjælper nogle af bonusbørnene, og så siger de andre, nå, men det har de nogle gange svært ved at forstå. Altså hvis man er god ved nogen, der er uden for familien, altså så kan det blive sådan lidt, nå, har du også givet hende en hest hende der? Eller, du ved, så sagde jeg, jeg gav dig et køj, jeg sendte dig til USA, jeg går på skole, det betalte jeg også, ikke? Og du ved, jeg kan lidt der og lidt der, men jeg tænkte, da jeg stod i situationen, så havde hende der fik en hest, fordi hun havde det, hvor hendes, da hun var 14 eller hvad hun var, så tænkte jeg, det var det noget, hun skulle udvikles på. Og i dag går hun på Harvard, ikke? Altså, men ellers var hun ikke kommet, ellers var hun faldet af hesten og slet ikke blevet til noget, for det var hendes selvudviklingsproces. Men det havde de andre, det havde lidt svært at forstå, et par af dem, eller en af dem havde svært ved at forstå det, men da jeg var i situationen der, du skal bare være god. Nej, det var ikke mit motiv. Men nogle gange kan man virkelig blive trækket af dem, der står til for en. Du giver bare til højre og venstre. Nå, du gør det. Altså, man kan virkelig blive trækket ved det der. Man kan nogle gange komme i tvivl. Hvad var egentlig mit motiv? Det er svært. Synes jeg nogle gange. Det kan nogle gange være lidt svært. Og det kan også være svært at skulle forklare det hurtigt ud af et godt motiv. Altså, man hjælper sin næste, uanset om det er blodsbånd eller ikke blodsbånd. Det må det jo forklare. Tænker jeg. Det er som at der er tusind andre situationer, men det er sådan en situation, man kan komme i. Ja, ja, man kan snakke om det, og man kan snakke om det, man kan snakke om det, men det er jo først, når man begynder at praktisere, øse i at gøre sine gode vaner, og øve sig eller hvad man gør sin dårlige vane. Det er jo først der, man begynder at ændre sig selv og gå frem med. Altså man kan jo ikke ændre sig selv ved at snakke. Og ja, man kan heller ikke ændre sig selv ved at læse livets bog. Eller kan man? Det er jo det, der er spørgsmålet. Det er jo det, der er en start. Det kan være en start. Jeg kan godt tænke mig at sige det. Ja, hvorfor det? Okay. Jeg får det ikke til at tænke. Jeg har fået det ikke til at du siger også meget godt. Ja, det var det. Og mange, der sidder og ikke siger noget. Jamen, så må de jo bare gøre det. Så får de brugt det deres tid. Jamen, det er fordi, det er vigtigt, det der med at være... Altså, det er Kaj, han sagde. Så det er ligesom relation til det, inden vi starter med noget lys. Og det, som jeg i hvert fald har lært at bruge i forhold til at finde ud af, om det gavner noget, det er, at jeg i dag er bedre, end jeg var i går. På den måde har jeg lært, fordi jeg bruger den også i forhold til de der sportsbørn og unge, jeg kender. Altså, i stedet for at være bedre end ham eller hende, så være bedre i dag, end jeg var i går til den sportsudøvelse, jeg har. Så tror jeg, at man når meget, meget længere, fordi så får man en mere, kan man sige, realistisk billede af sig selv. Så det var bare den ting, jeg ville sige. Og tak. Vi vil sørge for, alene det, at vi sidder her,
og taler sådan sammen og går til foredrag. Det beviser, at vi er, det går sgu da meget godt. Vi er meget godt på vej. Vi offrer en uges sommerferie, eller vi bruger det. Vi har købt os det og rejst. Altså, jeg sagde det der med lige vist bog, ikke? Det er hjælp. Det er positivt. Som har fået hvide aftenfølgerne på dig her. Og som og blev kendt med Martinus' åndsvidenskab. Jeg ser på det som et stort privilegium. Der er mange, der ville foretrække en uge på Mallorca eller et eller andet. Ja, det var ikke på mig. Okay. Det kan jo altså også være en mangel. En mangel er bedre, hvis man er hamrende ensom, og man ikke bryder sig om at flyve. Og så er det jo altså billigt, der får en koste til 8 dage. Hvad er det, du hedder? Bente. Ja. Du får teorien ind først, inden at du får praktiseret. Ja. Så får du det at læse. Ja. Så får du teorien ind. Ja. Og det er ikke det, du sagde, der hedder ikke til. Ja. Først tanken. Ja, jeg sagde det for at provokere, ikke? For eksempel, der var nogen, der kom og sagde mig imod. Altså, det jeg sagde, det var, jamen, altså, man udvikler sig jo ikke at læse livets bog. Det bliver bare siddet og læse. Man skal ud og praktisere det, der står. Ja. Så er det nemmere at forstå, når du læser, ikke? Ja. Ja. Så det er, jeg synes ikke det er helt rett at det er teori først. Mm. Det blir på en måte mer som en vekselvirkning. Mm. Teori, praksis, erfaring og så videre. Det var en annen ting altså, jeg skulle si. Det datt ut. Du kan sidde og tænke lidt over det, så vender vi tilbage til så dig, og så er det Bente bagefter. Nej, men det jeg tænkte på. Kan du ikke stå op, Thor? Så vi hørte det. Nej, mig der er Thor. Nej, undskyld. Når man er så lykkelig at skynde Martine, så er det fordi man aldrig har arbejdet lige igennem med sig selv. Tænker, eller det har sagt for mig selv. Hmm? At jeg vidste jo ikke, at det var Martinus, men det var jo et menneske, som jeg håbede at finde en gang. Mm-hmm. Jeg var så helt fra jeg var 6 år. Mm. Og da jeg så fandt det, så vidste jeg, at det var det. Mm. Og der har jo man jo arbejdet meget med sig selv. Mm. Man trængte lidt nogen, der var vise. Mm. Ja, Bente. Ja, det er lidt i relation til det, Mona siger. Så hvis man er vokset op sådan, som jeg er vokset op med temmelig mange øretæver i luften og sådan noget, ikke? Så bliver der ligefrem noget sådan strålende godt menneske. Og hver gang der så kom nogen ligesom til mig og et eller andet, så var det jo svar på tiltalen lige med det samme og en knytnæve forrest. Fordi det var ligesom den måde, jeg var opdraget på selv. Mm. Og når du så får teorien ikke om, at den går ikke, den er no-go, du skal lige have den væk. Og så ser jeg opfører over den, fordi det kan godt betale sig. Mm. Så er det teoretiske, jeg er nødt til ligesom at være bane vej for, at du ændrer. Mm. Fordi at der er ikke nogen, der skulle komme og sige til mig, at du opfører som en idiot, det er der godt skal være ind på tunene. Mm-hmm. Fint nok, men det fungerer ikke sådan. Mm-hmm. Du er nødt til ligesom at forstå, jamen altså, det her, det kan godt betale sig. Mm. Og der skal have det teoretiske blive ind først. Mm. Fordi ellers så ændrer du ikke den der uvane. Du får med at give svar på tiltaget, det der med den ene kæmper, den anden kæmper, hvordan er det? Begge dele, som Morten, som jeg hørte Morten sige, så er det begge dele, så er det ligesom en vekselvirkning. Ja. Hvor kom jeg først? Mm. Jamen det er det ægget eller rønnen, jeg ved det ikke. En venner mig sa, ægget kom ud
Nej, hönen kom ut av ett ägg den själv hade lagt. Men det är omöjligt att se vad som kommer på ett barn som börjar att praktisera och prata för all teori. Ja. Och som gäller på många områden. Vi i musikskolan är vi upptagna av först teori. Först kan de sitta och lära noter och förstå detta och så kan de få lov att börja spela. Så är det enkelt med musikskolan. Men det blir mycket mer morsomt och mycket mer leken om barnet först kan få spela. Och pröva och så blir det vakna en intresse. Intresse det är från latin inter essa. Inter betyder emellan. Intercity tåg för exempel. Essa är jag eller vara. Vara emellan. Så när man dytter ett barn in i något det inte intresserar sig för så är det väldigt är det inte något gott fundament. Hvis du lar et barn følge sin interesse, så er det ikke til å stoppe. Før det har lært seg at det hersker emnet fullt ut. Ja. Så tenker jeg at det er en vekselvirkning, som det er en prosess, som det er i nesten alle sammenhenger, om ikke alle sammenhenger i universet. Det er meget vigtigt for børn, at de får lov til at lege, også når de bliver ældre, at man kan blive ved med at lege, altså at gøre noget, bare fordi at det er sjovt at lave den aktivitet. Ja. Og det kommer jo indenfra. Barnet skal lære at være i fred, så de har evnen til at lytte til ind i sig selv, hvad er det, de har lyst til, i stedet for hvad den nyder autoritet. Lærer en forældre, fortæller dem, hvad det skal. Det er det, der er udfordringen for børn i dag, det er, at lad være med at lytte til de ydre autoriteter og lytte til dem selv. For det er der, glæden er jo. Det er lysten at drive værket, ikke? Ja, Bente, og så Rose, og så dig. Alle mennesker er jo forskellige, og vi starter jo. Vi har forskellige udgangspunkter allerede fra starten. Altså, vi udvikler os jo hele tiden, ikke? Men hver gang vi starter kort, altså, så er vi på hver sin udviklingstrin eller forskellige udviklingstrin. Nogle har, som Morten siger, at det bedste er at få det sådan, ikke? Andre skal igennem nogle hurdler først, inden at man ligesom fatter. Jeg er jo bare til den kategori, der skal have det ind på en anden måde. Ja, men det er rigtigt, vi er individer, og jo længere frem i udviklingen vi kommer, jo mere individualister bliver vi også. Også? Jo, kan jeg bare huske det. Jo, det var lige så tidligere lige at tænke på. Jo, det var også lidt af det, Kaj sagde, og du sagde med, at man skal lade børnene være, så de kan... Det har jeg jo, kan man jo sige, når jeg først har lært Martinus at kende for 4 år siden, eller hvor meget det nu er, så har jeg været uden Martinus i næsten 60 år. Og så da jeg så finder Martinus og begynder at læse, så kan jeg godt tænke, det der ved jeg godt, hvad er, det har jeg prøvet. Så det, og det er dejligt for mig at vide, det er ikke tilladt. Det er noget, jeg selv har arbejdet mig frem til. Altså det er åndssvært at sige, men det er faktisk... Jeg tænker samtidig på, at det må være vanskeligt, dem der har haft... altså det er uanset, om det er Bibelen, eller om det er Martinus, eller hvad. Jeg ved, at det, jeg har inde i mig, det er noget, jeg selv er kommet til. Det må være vanskeligt at vide som Kaj, at hvad er egentlig tilladt, og hvor meget har man selv oplevet. Men det er jo også lige, hvis det er rigtigt at tale. Ja. Og så er det, at vi får det analyseret ved at læse bøgerne, eller vi får svar på det ved at læse bøgerne. Og det er fedt. Det er så jublende lykkeligt røvfedt. Ja. Altså, det kan ikke siges bedre, eller det kan godt være, det kan det. Hvorfor er det fedt? Det er jo fordi, at det tredje testamente er jo ikke en almindelig bog. Det er jo ikke en bog skrevet med en intelligenslæge, vel? Som har taget den kilde og den information, og den, og det passer sammen med det, og det, og det passer ikke, for det siger modsat. Det er jo ikke det. Det er ordene, der kommer indenfra et intuitionslæge. Ikke? Det er intuitionsbaseret tekst. Og det, der bliver kommunikeret med, er vores intuitionslæge.
Hvis vi kan med vores intelligenslegeme decifrere det, der står, forstå det, der står, så er der en intuitionsenergikerne tilbage, og det er det nære vores intuitionslegeme. Ja, og det er jo intuitionsenergien, der har den højeste gennemtrængningskraft. Så det er derfor, hvis man bare, altså, bare slår op, hvis man har det lidt dårligt, bare slår op i en tid, og bare lige læser nogle sætninger, så lige pludselig, der sker en meget effektiv ændring, bare med lidt. Har I oplevet det? Ja. Ja. Så det er det der med, Jan siger mange gange, det er dråben, der udhuler stenen. Det er det der en lille smule, men hele tiden, altså hver dag bare en lille smule. Hver dag bare lige en halv side, eller en sætning, eller en side, ikke? Men det er den der hverdag. Hverdag. Det er det der. Så kommer den der dråbe til at udhule stenen, ikke? Man kan ikke se, at det gør det lige når den dråber, men der sker også en effekt der. Og det er meget effektivt. Meget effektivt. Der er lige her. Ja, det er lige dig, og så er det dig med efter. Ja, jeg har en indrømmelse. Jeg er her af super egoistiske grunde. Jeg kan simpelthen ikke lade være. Jeg ved ikke, om det er det, der kaldes sult. Jamen, det er da ikke egoistisk, at være sulten af. Nej, altså. Sådan. Ja. Det tror jeg, vi er det sammen, ja. Det er jo en passion, du har, ikke? Jo, det kan du også. Ja, det er jo, man længe har. Det er jo passionen, at man føler sig engageret. Ja. Ja. Det er en god egoisme. Ja. Ja. Det er en drivkraft. Det føles godt i hvert fald. Ja. Du gør det godt for din egen kultur. Det må være forholdsvis nemt at definere egoisme. Det er jo enten jeg vil, eller jeg vil ikke. Mm. Så enten må det jo være. Ja. Altså, ja, vi har super egoistiske grunde alle sammen. Ja, ja. Ja, det er også det. Ja, men så på den måde, Martinus definerer selviskhed på, det er jo, at man er sig selv nærmest. Ikke? På den måde, han definerer uselviskhed på, at man er sin næste nærmest. Ikke? I min verden har egoisme og selviskhed endte med hinanden. Så på den måde må jeg selv afgøre det. Ja. Ja. Dig. Det er jo også det, at det er så dejligt, når det falder på plads i en. Yes. Så det er ligesom, man kommer hjem til sig selv, ikke? Jo. Yes. Og det er en tryghed, og det er vejen frem. Det kan man se, det er indlysende, ikke? For man kan mærke det. Så når klarsynet indfinder sig, og teksten åbner sig, ikke? Det er det møde, den belivning der, som det er ikke altid, den er der. Man kan godt læse en bog, uden at synes, man får så meget ud af det. Man prøver at læse den af pligt, måske, eller noget. Ikke? Men så kan man læse den med mere og mere vågnende passion, ikke? Og æde den, ikke? Altså, jo. Så ligesom bare æde. Jo, men er det også det, hvad er det, der inspirerer en, ikke? Hvad er det, der er ens passion? Og det er jo det, man skal beskæftige sig med, lige der, hvor man er inspireret af noget, ikke? Det er jo det, der er legen, ikke? Ja. Du skal huske at lege, det er jo det. Ja. Lysten. Så er det igen. Jeg vil bare sige kort, at der er jo en ukult lov, der siger, når eleven er klar, så kommer mesteren. Yes. Så hvis det er jo et lov om en tiltrækning, når vi har søgt og søgt, og det sulter med ældelsen, når vi er klar til det, så kommer alle os, der begynder at læse åndsvidenskab, det er garanteret kommet til os, lige det øjeblik, hvor vi havde lige brug for det. Det tænker jeg også. Og det der med, at vi gør noget godt for os selv, vi skal jo kalde os bud, det siger vi skal her være heldig, jeg er der heldig, sætter heldig nok, og din næste som dig selv. Det forudsætter, at vi elsker os selv også. Det der, der er masser af mennesker, der lever, der lider af kolossalt selvhad, og det er ikke kærligt. Så vi skal elske os selv, det vil sige ikke at være selvfed, men vi skal også elske os selv og lege og alt det der. Mm-hmm. For det skal vi ikke elske vores næste. Ja. Hvis vi har stor selvhed, så kan vi faktisk ikke elske vores næste. Ja. Og så hader vi vores næste. Ja. Så elsker vi jo vores næste som os selv, og hvad gør vi med os selv? Vi hader os selv, så hader vi også den næste. Mm-hmm. Det vil sige, i virkeligheden, så at gøre noget godt for sig selv, kan aldrig være selvisk, hvis det er gjort under en rigtig forståelse, så er det virkelig egenkærlighed, sund egenkærlighed. Og det er jo at gå ud og læse det her, studere det, hvis det er det, vi har brug for, eller spille fodboldskamp, eller bjergbestigning, eller rapport. Det kan være 117 ting. Ja. Når vi har brug for at
gør noget for os selv, så kan man aldrig sige, det er egoistisk, hvis det er noget, der opbygger os selv på en god måde, så er vi også i stand til at give mere til de andre. Og det, jeg ved det i hvert fald fra alle de der tusindvis af timer, jeg sidder med folk. Jeg har haft nogle af klienter, der kom til mig. Jeg kan huske en 35-årig kvinde en gang. Hun gjorde alt det gode, sagde hun. Hun var mega ked af det. Hun var bare ked af det hele livet. Og hun klagede mest over, at hun gjorde en masse for sin mor. Hun fik aldrig noget igen. Og så tænkte jeg, men hun gjorde det jo netop på den måde, at hun gjorde det af pligt. Altså, hun gav og gav og gav, men hun gav ikke noget til sig selv. Og så gik hun jo ned på det. Det er flinkeskolen. Det er det med at please, det er ikke at være kærlig. Det med at være tossegod, det er ikke at være kærlig. Det med at være flinkeskolen, det er heller ikke at være kærlig. For det er uægte kærlighed. Jo. Det er falsk kærlighed. Ja. Der er en interessant overgang for, at hvis man holder op med at gå i flinkeskolen, og så skal man øve sig på at være ikke flinkeskolen, så kan man... Ja, så kommer man med sådan en periode, for julet svinger jo tit i vores. Så er vi helt i flinkeskolen, og så er vi helt over i egoistskolen. Ja. Så kommer pendulet ind og hænger derinde, hvor det skal flunde. Så vi kan nogle gange komme ud i nogle udsving, når vi øver os i at gøre det rigtige. Når vi skal, ligesom, nu kan jeg genkende meget det, Kaj siger, jeg har også selv været der mange gange, helt på den krog der, hvor vi er, jeg kan ikke huske, du brugte en vending i morges, Kaj, da du sluttede dit foredrag, at du havde gerne ville gøre andre tilpas. Den sætning, du brugte, det kan jeg også huske fra, da jeg var yngre, det havde jeg meget med. Ja. Og det var jeg ligesom, det lå lidt i min opdragelse og sådan noget. Men det er jo i virkeligheden ikke, det har ikke været sundt for mig. Det er, du følger en ydre autoritet. Ja, man følger en ydre autoritet. Du ikke til en egen indre autoritet. Og til sidst blev jeg syg af det. Jeg blev nødt til at rette op på det der. Og det var, jeg blev syg af tankemønstret, der hvor jeg hele tiden var flink, bare for at være flink. Ja. Og det kan godt virke som om, man er et røvhul, hvis man begynder at følge sin egen indre autoritet. Ja, så gør vi så gør vi jo ikke det, jeg vil have, at du skal gøre, siger indre autoritet. Du plejer at køre for mig, og alt muligt, og hvorfor gør du ikke det nu? Og så er du ikke det. Man skal øve sig at sige nej. Man skal øve sig at sige nej nogle gange, rigtig at sige nej. Og mange folk, der ikke kan sige nej og sige ja, de får de kan. Og håndhæv det. Altså kommunikere her med grænser, og så når den bliver overtrådt, håndhæv det. Hvad gør du? Og det der, jeg kan huske, jeg havde et par søskende, jeg opdragede der, og der kan jeg huske, at drengen var rigtig sød og rar, og søsteren var mega egoistisk, udstolpig mere egoistisk. Så siger drengen til mig, prøv at tage noget fra dig, så skal du se, hvordan hun reagerer. Og det er præcis det, Martinus siger, når vi tager noget fra et menneske, det kan være en tjeneste, en ydelse, så skal du se på deres reaktion, hvordan de reagerer. De viser deres næstekærlighed til dem. Tag noget fra barnet. Ja. Og så nogen de siger bare, nok, du er det, og den anden de bliver samme tosset. Altså det er meget forskelligt, hvordan. Prøv at tage noget fra dem. Livsglæden eller et eller andet tiden, du har. Det kan være 117 ting, du kan tage fra. Og så bliver du dømt, som om du er ond eller et eller andet, ikke? Jamen, så er du tit, du bliver smidt for at være ond, jo. Selvom du i virkeligheden er god, du sætter bare sunde grænser. Nogle gange så er det noget med sund grænsesætning. At vi tør, at mange mennesker mangler mod. De mangler mod til at sætte, jeg kan tale for mig selv også nogle gange, jeg har øvet mig rigtig meget der, at sætte sunde grænser. Ja. Ikke? Og hvordan gør du det, Jan? Ja, hvordan gør jeg det? Det er svært at sige, altså. Jo, nu har jeg et eksempel. I 1998, der havde jeg præcis... Jeg lærte at blive massør, og healingsmassør, og healingsmassør. Så der var jeg inde på en skole, og sådan to år i uddannelse, så havde jeg mega ondt i lårbensknoglen der, lige der i højre side. Mega ondt. Det er for real life, det her. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor jeg var ikke så gammel, men jeg tænkte, at jeg havde ondt. Så går jeg hen til Kasia der, der har skolen, og siger, hvad kan det være for noget? Og der lærte man jo 273 punkter på kroppen, men det er jo godt nok at være ubalance. Så tænkte jeg, at jeg skulle ikke lige huske det gå der. Så siger hun, hvem ejer din kraft? Og det slog ned i mig lige på et sted. Min svigermor. Hun ejede i den grad min kraft. Og hele familiens kraft, for hun sugede hele familien på kraft. Og hun ringede dem op og terroriserede dem op. Og så derefter, så tænkte jeg, hvordan håndterer jeg den med at sætte grænser? Det var jo, når man får tit sygdomme ude i siden af kroppen, når man ikke kan sætte grænser. Det er nede på siderne. Hvad skulle I ind her? Find I ind der, hvis man har højre hånd? Så tænkte jeg, jeg havde virkelig ondt. Jeg tænkte, jeg skal sikkert have skiftet hoften og med lov. Og sådan. Det var rigtig vildt. I dag har jeg ikke noget problem med hoften. Men det havde jeg 1998. Og så gik jeg bare sætte grænser over på min svigermor.
der ringede for meget, der blandede sig for meget, der de, hun havde 6 børn, og hun var sådan over det hele alle vejen. Kan hun komme væk? Altså jeg blev simpelthen bare... Hvad sagde du til hende? Jeg sagde, du må for eksempel ikke ringe efter klokken... Du må ringe højst én gang om dagen. Hun ringede, kunne ringe 7 gange om dagen. Okay. Og hun havde 6 børn. Og hun var stærkt med Rose. Det er fuldtidsjob. Hvorfor noget? Det var, men hun var fuldt beskæftiget. Nej, hun var en meget neurotisk kvinde. Hun var telefonsikker. Hun ramte, hun hittede på 38 ud af godt hule på neurotik. Og gjorde hun det så? Ja. Jamen, jeg blev simpelthen nødt til at sætte grænser jo. Fordi når du møder et sygt menneske, okay. Altså et psykisk... Men gjorde hun så det, når du kommunikerede det? Ja, men jeg blev nødt til at sige det sen. Helt måske, jeg var jo boet sammen med hendes datter, men datteren kunne døtterne og børnene kunne ikke sige fra. No. Hele familien, alle kvinder, mændene, det var flygtet ud af familien, fordi det var sådan en kvinde, der havde bestemt det hele. Mm. Det var masser af mine kvinder, der var trådt. Hun ringede aldrig mere end en gang. Hvorfor det? Ja, ingen til. Hun ringede aldrig mere end en gang. Nej, men jeg er nødt til at sige til hende, at du må simpelthen højst ringe en gang om dagen. Og det skal være vigtigt, det du taler om. Ja. Og så bliver jeg nødt til at kommunikere ud i familien, at her der er altså, det er vores hus. Og hun skal ringe, før hun kommer. Hun kommer ikke bare ramme ind ad døren. Det er ikke et S-tog, vi bor i. Mm. Altså, de må nødt til at sætte fysisk grænse for hende. Meget præcis. Mm. Og fortælle hende det. Mm. Og derefter skulle lovbindsknoppen på plads igen. Så kom det helt af sig selv. Det er tankerne, der opmagasinerer blodet. Ja. Magnetiserer blodet. Og det går rundt i hele kroppen. Ja. Det sætter sig som sygdom, hvis ikke du gør noget ved det. Jo. Vi bliver ikke kun syge af det, vi spiser. Vi bliver også syge af det, vi tænker. Ja. Eller vi bliver raske af det, vi tænker. Ja, Kristus sagde jo, at han kunne spise gift, og det ville ikke påvirke ham, fordi at han ville ikke. Hans tankekraft var så stærk, oh ja. At han kunne altså tro, at overbevist om, at giften ikke ville påvirke ham. Altså, det er jo tankekraft. Ja. Hvis du fortæller en, det er placeboeffekten. Ja. Fortæller en, at du giver dem en saltpille, og så fortæller du, at den helbreder dig, ja. Fordi de her pille er brug for at blive kureret. 80% af tilfældene, så bliver det kureret. Ja. Det er jo tankekraft, fordi ja. Så fortæller du dem så 3 måneder senere, om den der saltpille, du gav dem, ja. Det var bare en saltpille. Ja. Så bliver vi med syge igen. Så siger de, her er den nye pille. Nu får du en ny pille, så får du lidt en anderledes farvet saltpille. Så bliver det rask igen. Det er jo tankekraft. Ja, men det er tankekraft. Det er ren tankekraft. Martinus han siger jo stadig, at det kan være svært nok at lære folk, at de skal spise rigtigt, når de er vegetarer igen. Ja. Men det er endnu sværere at lære dem at tænke rigtigt. Ja. Fordi tanker er jo ikke tolvfri. Altså, Det, jeg kan sige, hvis jeg ikke havde lært at sætte grænser over for min svigermor for nogle 7 år siden, så havde jeg ikke kunne sætte grænser for Martinus Institut for 7 år siden. No. Det var Ulses. Hun ja. Det var tak, svigermor. Hun, jeg øvede mig på hende. Hun fandt mig nok. Altså, det er jo det, det er. Altså, så fik altså, man har nogle læreprocesser undervejs, hvor man, og det er jo ikke fordi, jeg er udlært, det er bare min læreproces. Ja. Og det er, hvis man ligesom dig har grænseoverskridende forældre med test og bank og sådan noget. Det er jeg også ved. Det er det, at man kalder top og op. Og det er jo det, man lærer at sætte grænser. Jeg blev fri på det der med test og bank, der kunne banke min far som 15-årig. Jeg har været helt igennem. Jeg kender... Hvad? Det er noget, jeg så aldrig mere flyttet. Nej, nu er jeg også en mand, jeg er lidt stærkere måske. Men altså, når man har været igennem det der med test og bank og råbe og skrine, så lærer man, og når man kan... Det er jo noget med selvtransformation, hvis man kan gøre det der. Og det er jo livslang, man kan også tage skade af for tilskabrang. Altså, det kan også slå folk i stykker. Og med det, jeg tænker med det, du spurgte om det med grænsesætten, der mener jeg, at det vigtige det er, at man tænker over, hvorfor. Og fordi jeg er udlært det der med kroppen og kropssymptomer, så ved jeg præcis, hvor jeg er. Det er jo ligesom at have et landkort over kroppen. Jo, men det, når så skal jeg tænke på det. Jo, men jeg tænker, ja, nu kommunikerede du, at hun ikke skulle ringe og sådan noget. Men jeg er interesseret i, hvis du nu gjorde det alligevel, fordi de gør det jo altid. De prøver altid at grænse dig. Ja. Hvad gjorde du så? Hvordan håndhævede du, at den grænse, du havde kommunikeret? For eksempel, prøv at stille det sidste spørgsmål igen. Hvordan? Hvordan håndhævede du den grænse, du havde kommunikeret til hende? Jamen, hvad var effekten, hvis du nu overtrådte det? Jamen, så bliver jeg bare nødt til at grænse en gang til. Det kunne jeg jo. Altså, jeg blev nødt til at kommunikere det bare igen. Jamen, jeg blev nødt til at sige det, eller at være meget, for eksempel, ja, nu skal jeg lige tænke tilbage, men det var jo sådan, det infiltrerede jo min familie. Mm. Sådan så, jeg blev nødt til at fortælle det til mine børn, og fortælle dem, at, ja,
Jeg var nødt til at være på hele tiden med det i ugevis, i månedsvis. Det var ikke sådan noget, du bare kom, du sætter én græn, så forstod hun det. Det var jo en kvindemenneske, som ikke... Der er aldrig en mand. Hun havde jo en mand for en dørmål, ikke? Når kvinder bliver meget maskuline med polyudvikling, så bliver de jo endnu værre end mændene. Altså nu siger jeg ikke, de er alle sådan, som det sidder og står og siger. Det vil jeg bare lige sige, men kvinderne kan også, ligesom mændene kan have meget negative udsving. De kan blive vattede mænd og sådan noget, de ikke kan tage stilling til noget som helst. Så, altså så kan kvinderne jo også blive mega maskuline og trynende. Så forstår du, hvad jeg siger? Ja. Hvad hedder det? Og derfor så tænker jeg, at det, jeg må bare gentage at sætte grænser, men hvis ikke man kan, hvis man må øve sig i grænsesætning på alle mulige måder. Ja. Altså jeg ved godt, der står 17-15 i hvad hedder det, program, men altså jeg sagde jo, at vi vil køre 45 minutter, det er så et kvarter siden. Så man vil selv bestemme, om man vil blive eller man vil gå, ikke? Altså der er jo frit slag indtil klokken. Jo, jeg vil lige sige en ting, jeg også brugte til grænsesætningen, udover at sige det og manifestere det, og det var at tilgive hende. Det var det, vi talte om i studiegruppen. Tilgive hende, og så bede for, at det blev bedre. Og da, før hun døde, der var hun den, der talte hun bedst med mig. Fordi jeg kom på bølgelængde med respekt. Jamen, der kom respekt, men det tog 10 år før, så var det helt på plads. Det tænkte tid. Så det, og det er jo på grund af de værktøjer, der er i årsundskaben, jeg kunne håndtere det. Det er i hvert fald de stærkeste værktøjer. Så du har altså udviklet dig af at læse i bogen? Ja, det har jeg. Det mener jeg. Teorien er jo vigtig, for ellers ville du ikke vide, hvad du skulle gøre. Altså, der er jo nogen, som får et nyt fjernsyn, og så har der også en brugermanual, og så er der nogen, som ikke læser brugermanualen, og så har begyndt at trykke på knapperne, og så er der flere, som trykker på knapperne. Så er der andre, som læser brugermanualen, ikke? Så det er jo lidt det samme med, hvis man siger, at det tredje testamente, det er brugermanualen, så kan man selv vælge. Nå, skal jeg begynde at læse lidt i, hvordan er det egentlig, man skal gøre? Eller skal jeg bare prøve at gå ud og trykke nogle knapper og se, hvad der sker? Jeg vil også sige to andre ting, det gjorde ved mig, hvad jeg læste. Jeg blev vegetar, jeg læste den ideelle føde. Ja, det gjorde jeg også. Jeg var på en stor svinefarm, jo. Hvor jeg havde været med til at slagte, da jeg var 6 år. Ja. Stik den der svin der med kniven, ikke? Eller jeg har prøvet det der, jeg holdt op med at gå på jagt. Det lavede jeg fremme, og så tænkte jeg alt det der. Jeg har aldrig tæsket mine børn, som jeg blev tæsket. Det har jeg heller aldrig gjort. Ja. Og det kræver meget overvindelse, når man er vant til at blive opdraget med tæsk. Så skal man virkelig tænke over det der. Så det er nogle ting, hvor jeg kan sige, det er helt konkret. Når jeg læser det behøver jeg ikke. Og jeg kan huske, jeg havde en diskussion med min far, der ville sige, hvorfor skal vi stå og slagte alle de svine der? Nu skal du have stemmer over mit spørgsmål, det har vi gjort i 10.000 år. så står man der, når han er åbenbart klogere end mig, ikke? Men altså, hvis ikke du har svaret... Yderautoritet. Hvad? Ja, yderautoritet. Ja, yderautoritet. Fordi du havde jo ikke lyst til at gøre det. Nej, jeg synes, det var vildt, og jeg kunne ikke spise føde flere dage efter, vi havde slagtet det der svin, jeg stod kød der i øret, altså, det var sgu svært, altså. Det er altid en udfordring, og... Fordi man går jo mod de ydre autoriteter, når man føler sin egen indre autoritet mange gange, ikke? Ja, det gør man. Ja. Så den der navigation, hvordan fører man lige det? Det er jo det, der er spændende, synes jeg. Jo, jeg vil da sige, at åndsvidenskaben har hjulpet mig utroligt meget. Ja. Fordi altså, det der med den ideelle føde, det gjorde mig helt klart, at jeg var simpelthen, da jeg havde læst bogen, så startede jeg på vegetar derefter. Stille og roligt, og afviklede nogle ting, og så var jeg det vel efter et halvt år, tror jeg. Der gik det virkelig op for mig. Og det jeg tror ikke, jeg havde gjort det opgør, hvis ikke jeg havde forstået, at det var nødvendigt. Fordi jeg forstår jo det kosmiske regler i det jo. At det giver jo karma, og det giver jo sygdom. Og du er jo kun beskyttet i den samme grad, som du beskytter andre levende væsener, for eksempel dyrene. Ja. Du beskytter jo ikke dyrene ved at spise dem, vel? Så kan du selv blive spist i overført betydning. Altså, du kan komme ud for småuheld og biludløber og... Jo. Finger, men man skal jo overvinde mange ting, når man bliver vegetar, for eksempel. Vi har været svinefarmer i 7 generationer, så skal jeg sidde og høre på, at du dør af det, og du får nogle proteiner, og du farberer, og du ikke lever uden kød. Man skal jo høre dem alle sammen, alle de historier der. Der er meget af det. Jamen, ja, man skal høre dem, altså. Jeg har fået tydet ørerne fulde af det. Ja. Ja. Det var lige om grænsesætning. Skal vi sige, at det var næste gang, så er det meget tid. Jag läste en bok om Einar en gång.
meget.